Det er Kim, der har sådan en delikat hånd. Om vi laver lidt opvarmning, og så kører vi hvad hedder det, nogle basisteknikker. Men vi svinger lige armene. Så må Indre og Karen lade være med at ramme hinanden. Og svinge den anden vej. Og det er altså bare en super kort opvarmning, det her. Så jeg tænker, vi skal nok få varmen, så undlader vi måske at sparke for meget i de her 30 minutter. Og hver sin vej. Skift. Og så løber vi lige lidt på stedet, sådan uden at larme for meget til underbogen. Så slår vi lidt imens her. Knæløft. Hjælspark. Og den der. Spraldemand. Og man må stå med siden til, hvis man ikke har så meget plads. Skiløb. Twist. Godt, det ene ben lidt foran det andet. Og så bare stille og roligt op. Vi er ikke så højt, når man føler, man bare mega smidig, og man ikke får nogen dumme skader. Jeg tæller 1, 9, 5, 10, 2, 3, 1, 8, 9, 2, andet ben. 1, 9, 5, 10, 2, 3, 1, 8, 9, 2, og lige kører lidt rundt i hoften. Alright, vi kaster os bare lidt ud i det, og så tænker jeg, at vi også nok skal få lidt varme i kroppen. I skal lige gøre sådan, at I kan gå et skridt frem, så I skal lige stille jer sådan på en eller anden måde, så I kan se mig, og I kan gå frem. Vi tager venstre hånd frem, og det er min højre, men det er så jeres venstre, så vi ligesom er et spejl, så den hånd, der peger derovre på kameraet, når I kigger på mig, det er den hånd, I skal tage. Når jeg så tæller her, så går I frem og slår mod hovedet. Et. Og det skal være sådan uden for egen hage, så den skal ikke være heroppe eller herude. Og så bliver vi stående, og så slår vi to gange her mod maven. 9. Så går vi tilbage, beholder armen ude. Og går vi frem på det andet ben og slår mod hovedet. 1. Og 2 mod maven. 9. Tilbage. Og frem på det andet ben. 1. Mod hovedet. Og mod maven. 2 stød. 9. Tilbage. 1. Mod hovedet. Og maven. 9. Tilbage. 1. Mod hovedet. Og maven. 9. Tilbage. 1. 9. Og tilbage. Så kører vi det hele på en tælling, så når jeg tæller, så går jeg frem og slår mod hovedet. Og to hurtigt mod maven. Med rytmen, den er. Okay. Vi står her. Så står lige med samme arm fremme. Det er jeres venstre. Og hvor I går frem på højre ben og slår mod hovedet. Men det er helt, alle tre slag på en gang. 1. Hovedet. Og tilbage. 9. Og tilbage. 3. Og tilbage. 10. Og tilbage. 2. Og tilbage. Den sidste. Og så lave lidt gear, så alle i bygningen kan høre, at I laver karate. Og jamen. Okay, det var den første teknik, den hedder, og det er mest til dig. Du ved det jo godt, Oliver, du har lige været oppe i det. Sambonsuki Jodan, Jodan, Jodan hedder den. Så laver vi den næste, så I tager venstre hånd frem, bare åbne den. Så går vi frem på samme side, som den arm, I har ude, og så slår vi mod maven. Et. Og så nummer to slag, det slår vi mod hovedet. 9. Og så slår vi mod maven igen. Sang.
Og så går vi tilbage. Går vi ud på det andet ben. Altså samme ben, som I har armen ude. Og støder mod maven. Og støder mod hovedet. Og mod maven. Sang. Og tilbage. Går vi ud på, det må være jeres venstre ben. Mod maven. Og hovedet, maven. Ni. Og tilbage. Og højre ben. Mod maven. Hovedet, maven. Ni. Og tilbage. Og ud på venstre. Hovedet, maven. Ni. Tilbage. Modsat. Mave. Hovedet, maven. Tilbage. Mave. Hovedet, maven. Tilbage. Så prøver vi det hele på en tælling, og rytmen er igen. 1, 2, 3. Så den er bam, bam. Okay? Venstre hånd frem her. Det vil sige, at vi går ud på venstre ben, ikke? Tror jeg. Det er lidt det der med, at jeg skal lige tænke i højre og venstre. Så venstre arm frem, og så går vi ud på venstre ben, når vi starter første tælling her. Det er hele på en tælling. At. Hovedet med hovedet. Tilbage. Og modsat. Ni. Tilbage. Sang. Ti. Gå. Løg. Et. Hart. Sidste. Køv. Ja. Ja, man. Super, det var rigtig godt. Så laver vi A-gruppe. Og vi laver den egentlig bare lige lidt stående til at starte med, så I tager venstre hånd frem. Så hæver vi den lige lidt her, og så kører vi ind foran. I har prøvet en masse af gange. Kryds og op. Og så herfra, så slår vi. Jeg har drejet kroppen en lille smule her, når jeg laver paraden. Det må I også godt gøre. Og så drejer jeg den tilbage, når jeg slår mod maven. Så bytter jeg rundt på hænderne. Og så laver jeg A-gruppe med den anden hånd. Et. Og drejer lidt den anden vej herover, så jeg gemmer ligesom den albue, jeg har i siden. Og slår 9. Bytter jeg rundt på hænderne. Sang. Og slår 10. Så når jeg bytter rundt, så den hånd, jeg skal parere med, det er den hånd, jeg har slået med. Så den skal ind i siden, så det er den anden, der kommer frem til. Hver gang, jeg har slået et stød, så er det den, der skal lave den næste parade. Okay? Jeg tror det her. Vi bytter rundt. Et. A-gruppe. Ni. Gjerkesuki. Bytter rundt. Et. Ni. Bytter rundt. Et. Ni. Sidste gang. Bytter rundt. Et. Ni. Ej, ja, man får lige lidt tilbage, så I kan gå et skridt. Så herfra ned i... vi bliver sgu bare stående her. Tag venstre hånd frem og hæv den her. Så går I et skridt frem på jeres højre ben og laver A-gruppe. Sørg for, at hoften er åben, og I gemmer den hånd der i siden, så man ikke kan se den, hvis I kan se jer selv på kameraet. Og så herfra så drejer vi hoften ind og laver vores gyakusuki. Så herfra så går jeg tilbage. Bytter jeg rundt og frem på det modsatte ben. Et. Og støder 9. Tilbage. Jeg holder armen ud. Bytter rundt. Frem. Sang. 10. Tilbage. Bytter rundt. Frem. Et. 9. Tilbage. Bytter rundt. Et. 9. Tilbage. Bytter rundt. Et. Ni. Tilbage. Sidste gang. Bytter rundt. Et. Ni. Tilbage. Og så kører vi det hele på en tælling, så nu skal man, når jeg tæller, skal man bytte, parere, slå. Og næste tælling går vi så tilbage på. Okay? Vi prøver her. Så nu skal det gå lidt tjepper. Et. Og tilbage. Ni. Og tilbage. Sådan.
Og tilbage. 10. Og tilbage. Gå. Og tilbage. Sidste. Løb. Og tilbage. Jamen. Jeg kunne ikke høre jeres gear, men I er jo også muted, så det er nok derfor. Godt, vi skal videre. Den her kan vi sgu ikke rigtig tage stående, så vi kaster os lidt ud i det. I tager venstre hånd frem. Man må gerne lukke den. Det gør ikke noget. Åben eller lukket. Det er bare, I selv kan finde ud af at lukke den, i hvert fald. Herfra så går vi frem og laver sutsuke 1. Laver vi senkosudachi. Og det er vigtigt, at senkosudachi er på strukket ben her, så man ikke allerede står sådan her. Herfra, der rykker jeg ind. Jeg har min centerlinje her, så jeg rykker mit forreste ben lidt ind, og mit bagerste ben rykker også lidt ind, så det ligesom kommer ind på den samme linje. Så jeg rykker ikke kun det forreste ben, eller jeg rykker heller ikke kun det bagerste ben. Jeg rykker begge ben ind på linje. Og ligesom, jeg hopper lidt frem også. Ikke sådan helt vildt meget, ikke sådan. Så det er bare, brug lige musklen til at trykke med. Og der laver jeg MP, så når jeg har sutsuke her, kører hånden ind foran og ind mod kameraet her. Så det ser sådan her ud. Så vi har lavet sutsuke, hånden op, så den kører bare videre. Og så rykker jeg ind på linje og ligesom trækker albuen frem mod kameraet. Så bliver I stående, og så slår jeg med bagsiden af hånden, der hedder Udakken på japansk. Det er sådan hurtigt, bam, og tilbage. Så den ligger sådan her på brystet, så man ikke ligge sådan her, sådan her. Så når jeg kører ud, så drejer jeg hånden tilbage igen, så jeg ligger og roterer i hånden. Okay? Så går vi tilbage, så strækker vi bare den her hånd ud, op med den anden, og så den anden side. Sutsuke. Kontrollerer stillingen, hånden ind foran, frem i kibedachi 9, og ud igen. Tilbage. Det kan godt være, at man skal rykke sig lidt, fordi når vi glider fremad i MP, så rykker vi os hele tiden tættere på frem. Sutsuke, 1. Hånden ind, 9. Udakken, sang. Tilbage, modsat. 1. 9. Sang. Tilbage. 1. 9. Sang. Tilbage. Modsat. 1. 9. 5. Okay. Man kan godt prøve at køre det hele på én tælling. Og der er rytmen sådan, at den siger 1, og så siger den 2. Så bam, den låser lige albuen her. Og så laver jeg udakant og tilbage. Så den siger 1. Ligesom med slagene før. Okay, I har højre hånd i siden her, så vi tager gået på venstre ben. Ja. Det er helt på en tælling. Og tilbage. Ud på højre. Og op igen. Så er for at lave jer senko, så det er til god. Sang. Sig. Sidste. Gå. Og ja, man, vi ryster lidt. Jeg kigger lige, vi stadig lægger med. Ja. Det store publikum, der er med i NFL. Okay, vi går videre. Tager vi den næste, det er utsuke-teknikken. Vi tager venstre hånd frem. Så går I frem og laver utsuke. Og det er vigtigt her, at den kører på ydersiden. Hele vejen, der er rigtig mange, ikke i vores klub selvfølgelig, men de kører den indvendigt, og det er forbudt. Så her, op under her, og så kører den langs ydersiden hele vejen. Så herfra bliver vi stående, så strækker vi hånden mod halen, det der hedder Gisamisuki, og så står vi mod maven 9, og tilbage. Så bytter vi rundt på hænderne, så den hånd, jeg har slået med, er den, der skal lave paraden. Så kører den på ydersiden. Træk mod hagen. Jeg spurgte, den ikke sidder. Der er rigtig mange, når man laver det sådan noget. Men den skal altså have fokus. Hvor jeres egen hage her. 9. Tilbage. Byt rundt. Sammen.
10, gå. Tilbage. Vil du rundt? 1, 9, 5. Tilbage. Så prøver vi lige at lave to tællinger, så den første tælling det bliver parade, og de næste to bliver stræk. Så det er, og sørg for, at det er helt sprukket her, så det ikke er sådan en, men det er helt ud med armen, ikke? Vi prøver venstre hånd frem, og frem mod 20 på første tælling. 1, og så to slag. 9, tilbage. Og modsat. 1, 9, tilbage. 1, 9, tilbage. 1, 9, tilbage. 1, 9, tilbage. Sidste. 1, 9, og jamen. Det er godt. Så har vi en håndteknik tilbage. For varmen. Dejligt. Håber også, I gør. Hvis ikke, så gør I det godt nok. Så må I skulle gøre noget bedre. Herfra, venstre hånd op igen, så tager I højre hånd op til øret, så skal vi frem i stårvugge, ej, jeg har prøvet 100 gange, fødderne er på linje, værste ben bøjet, så det ikke bliver sådan noget her, helt tilbage. Herfra så flytter I det forreste ben ud i hoftebredde, og så stikker I nuke til de fire åbne fingre her, den bevæger sig knap, jeg laver for lidt. Herfra trækker jeg tilbage, så bytter jeg rundt, det vil sige, at den hånd, der er i siden, kommer ud, den anden kommer op til øret, den jeg har stukket med op til øret, og så frem på modsatte ben. I sørger for, at fødderne er på linje, og flytter I forreste ben ud til siden, og laver en nuke til, og tilbage. Bytter rundt. 9. Op. Bytter rundt. 1. 9. Op. Bytter rundt. 1. 9. Tilbage. Bytter rundt. 1. 9. Tilbage. Bytter rundt. Sidste gang. 1. 9. Og op. Og så kører vi det hele på én tælling. Og der er rytmen altså. Så det er... Man skal lige sørge for at låse stillingerne først. Venstre hånd frem. 1. Og tilbage. 9. Og tilbage. 3. Og tilbage. Og det er så vigtigt, at man er hurtig, og man får armen helt ud her, så det ikke bliver sådan lidt. Så der skal man bare være super hurtig på armene. Og slappe af i armene. Hvis man spænder for meget, så går det for langt. Så prøv bare her at slappe af, når I... Og så spænder jeg først til sidst. Vi kører lige to mere. 1. Tilbage. 9. Og tilbage. Det er godt. Lav sgu lille katter. Er I med derude stadigvæk? Er det tekstionen, vi skal lave? Ja. Er der noget god at lave på tv? Oliver, har du lyst til at lave en brunbæltekasse? Du kan bare nikke, eller give tommelen op. Har du lyst til at lave en brunbæltekasse? Bare gør sådan her. Hvis du har lyst til det, og hvis du ikke har lyst til det, så gør vi sådan her. Det har du lyst til, det er fedt. Og hvad med pigerne? Jeg tror, det er en tommel op, det der. Okay, fordi den kan jeg nemlig lave meget let spejlvand. Det er tænk i shooteren, og den kører kun i kibbedatje. Den er selvfølgelig lidt udfordret, fordi vi skal gå med siden til. Så hvis man ikke har så meget plads, så må man, når man går over, så må man lige hoppe lidt tilbage, lidt frem og tilbage. Men I starter med at lægge jeres højre hånd over den anden her. Det er jo min venstre, men jeg spejler. Så den ligger helt og dækker sådan her. Og jeg har helt samlet fødder. Så herfra så tager jeg jeres venstre ben, krydser over. Så kører I op og laver med åben hånd parade her. Herfra kender vi den godt, for han bruger den. Det er vigtigt, at man spænder lidt i benene hernede. Så herfra der tager jeg albuen
ind i her. Nede i siden, det hedder Koshigamai, vi kender den også fra hernitterne inde ved Sparik, sådan har vi også prøvet før. Laver jeg Gedampareje. Så laver jeg Kakiski, kender vi fra Hernboderen, den kender Oliver så ikke endnu. Men snart, det er cirka 90 grader her. Og så siger man, hvis du der løber en dråbe vand her, så skal den lige kunne løbe af. Så den må ikke være den sådan her, så løber vandet tilbage igen. Hvis du forestiller dig sådan en dråbe vand, der løber hele vejen her. Okay? Ja. Så krydser vi den side, hvor I har armen her. Det ben krydser I foran. Så løfter vi benet op, og så parerer vi en utsuke her. Herfra bliver det så en lille smule bøvlet. Den hånd, jeg parerede med her, skal vi op til øret, mens vi slår med den anden. Så trækker vi den hånd, vi har slået med her, op, mens den anden kommer frem. Og så skal vi ligesom slå med bagsiden af hånden. Forestil dig, at I skal ned over næsen på en. Ja, jeg kender den også fra herren Jundern af. Samme teknik. Herfra så kigger vi over til den side, hvor vi har armene. Sådan 45 grader. Så skal vi have det forreste ben, skal vi ligesom have op foran her. Forestil jer, at I skal op og ramme jeres hænder her, uden at have hænderne, de er jo her. Så op, og så drejer jeg hånden. Så kigger jeg over til den anden side. Det er selvfølgelig svært, hvis jeg kigger på kameraet. Og så er det andet ben over her, hvor jeg drejer hånden den anden vej. Så til den side her, første gang, drejer jeg hånden sådan her, så jeg kan pege. På den anden, der laver jeg lige den der. Uden at gøre det. Ikke Oliver? Det må du også ikke gøre. Herfra, ned i siden, Koshigamai, og så dobbeltstød Kirei her. Så kører vi den hånd, der det må være jeres venstre, ned under den anden. Og så kører vi ud her. Så gør vi det helt spejlvendt nu. Så albu først. Ned i siden. Gedanpareje. Kakiski. Og så, jeg flytter mig lige lidt her. Krydser over. Op med benet. Parade. Eller man lige får en kamera her. Den hånd, jeg parerede med her, op til øret, frem med den anden. Bytter rundt på armene. Og slår den ned over næsen. Så kigger vi over til højre, må det være, og løfter højre ben, og slår ud, hvor jeg lige kan pege. Så løfter jeg det andet ben, venstre ben, kan lige lave fuckfingeren, uden at gøre det, ned i venstre side, og stød dobbeltstød, Kirei. Og så samler I benene ind, lægger jeres højre hånd øverst, og går ud på højre ben, jeg skal ud på det andet, sådan. Nej, jeg skal ud på venstre. Jeg skal ud på venstre. Det er svært at spejle. Det er det rigtige buk. Så laver vi den lige et par gange med ham. Okay, jo. Teki Shodan. Så samler I højre ben ind. Højre hånd ligger yderst. Krydser vi over. Venstre ben over. Op. Og ud. Giv min albue ned. Ned siden. Sang. Giv det andre vej. Sig. Kakkeski. Gå. Så går vi, krydser foran, op, højre med hånden. Så den her, den skal op tøret, frem med den anden. Bytter rundt, og ned over næsen. Så kigger I til venstre. Benet op, ud og pege. Kigger I til højre, benet op. Klar til at lave den der. Ned i siden, og dobbeltstød Kirei. Ned under, ud med armen, åben hånd. Albu. Ned siden. Gedanpareje Kakiski. Så går vi. Jeg flytter mig lige lidt, så I kan se. Op med benet. Parere. Optøjet med den, frem med den anden. Byt rundt. Ned over næsen. Kigge til højre. Højre ben op. Så vi kan pege. Kigge til venstre. Venstre ben op. Så vi kan lave den der grimmerjern. Ned venstre side. Og ud til højre dobbeltstød Kirei. Samle ind. Højre hånd ligger yderst. Ud på højre ben. Og okay. Jeg vil lige nå den en gang mere, så er det fandme gået en halv time. Hold da kæft, for tiden går hurtigt. Og så skal man øve sig, og jeg skal jo bare lige sige, at jeg optager det jo. Så bagefter så sender jeg det, så kan man lige, hvad var det nu lige, jeg skulle? Så kan man jo se lige så mange gange, man vil. Okay, jo. Tænk shoulderen. Højre ben ind, højre hånd øverst,
Der er ikke nogen tommelfinger, der stritter som en eller anden skildpadde ude at svømme. Godt, så kører vi her. Foran, op. Albuen i. Nedsiden, sank. Get armbrejn, sin. Go, kakkeski ind foran her. Krydser over. Behold armen. Parer. Optøret med den, frem med den anden. Byt rundt. Og ned over næsen. Så kigger I til venstre. Op med benet herud. Kigger I til højre. Op med benet herud. Ned til siden. Dobbeltstød. Og armen under. Kør ud. Albu. Det hedder også MP. Koshika mig ned til siden. Get on på vej. Kakkeski. Kryds over. Op. Og op til øret. Byt rundt. Frem. Kig til venstre, tror jeg, højre ben op, ud, venstre ben, ned siden, ud, og jeg med herude på højre, ind på højre, huk, og hvad hedder det, rytmen på de her, når man laver dem, lige nu laver vi sådan her, 1, 2, 3, den kører bare. Så det kan man øve sig i, så mere flydende. Så her, frem og op, og så øve sig i at gøre det flydende. Klokken halv, får I sgu ikke mere for den 25. Ja, I kan lige unmute jer, så...